det? Ja, fuck. Jeg troede på, det var 4, der så det. 4 og øj. Nej, det er dårligt, mand. Fuck, man, jeg har ikke løst noget til det. Jeg hopper på ned. Det er så motherfucking fedt. Okay, det er klart, det er meget rigtigt. Det var prøvehop. Jeg var prøvehop. Det var lige... Ej, okay. Ej, jeg kan ikke hoppe så meget højere, end det der, jeg gjorde lige her. Det er ikke nøjere. Eller filmer du? Ja. Jeg skal se, hvor højt jeg hopper. Okay, sig. Det skal du altså lige prøve det. Jeg har lige prøvet det. Helt okay. Jeg har prøvet at strikke op til toppen af. Uden der var nogen, der holdt bagpå. I hvert fald ikke højt op, hva'? Er du mega på det? Så landte jeg jo også sådan her. Nu kan jeg også, så fløj jeg jo op til så højt op. Læg det ene ben op. Landte jeg lige her med det ene ben. Jeg brækker altid benet, når jeg hopper heroppe fra. Nej, kan du huske, du satte det ene ben op sidste gang? Det kan du godt. Nej! Jo, kom nu. Okay. Ja, det bliver åndssvagt. Eller? Eller? Jeg knækker altid benet. Jeg vejer for meget. Fordi jeg landte derovre, ikke? Og så fløj jeg bare til så højt op. Så landte jeg med det ene ben her, og det andet ben her. Så brækkede jeg op benet bagover.